Vi skal prøve at se på, hvordan man kan vælge en passende integrationsteknik, når man løber ind i forskellige integraler. Indtil videre har vi set på to forskellige metoder til at integrere et udtryk på. Den ene det er substitutionsmetoden, og den anden det er partiel integration. Det vi kommer til at gøre i den her video, det er at I ser nogle forskellige udtryk, f.eks. i stil med det her, og så kan I prøve at gætte på, hvilken teknik der er den rigtige. Og så vil jeg prøve at vise, hvorfor det er en passende teknik at anvende her. Hvis vi prøver at se på det første eksempel, jeg tager med her, så kan I den her kasse skrive, hvilken teknik I mener, der skal bruges. Og så bruge gerne A for substitution og B for partiel integration, ligesom der var noteret heroppe. I får lige et øjeblik til at skrive, hvad I tror mest på, hvilken teknik der er passende at bruge her. Godt. Hvis man ser på udtrykket, så hvis man skal bruge substitutionsmetoden til at løse sådan et integral her, så skal det stå på den her form med, at vi har en funktion f af en ny funktion gx gange med den afledte af gx. Så hvis et integral står på den her form, kan jeg benytte substitutionsmetoden. Og det kan vi ikke umiddelbart få udtrykket herop til at stå på. Hvis vi siger, at funktionen ln herop, det er det, vi kalder f hernede, så skal g af x være x, men så g mærke af x, det vil være 1. Det er i hvert fald ikke noget med x i 6. Så substitutionsmetoden kan vi ikke bruge herop. Så er det kun partiel integration tilbage. Jeg vil ikke vise, hvordan man løser det ved hjælp af partiel integration. Det kan I se i en anden video, hvordan den teknik benyttes. Lad os prøve at se på næste eksempel. Ligesom før, så har jeg mulighed for at skrive, hvilken metode jeg mener, der skal anvendes her. Anvend A for substitution og B for partiel integration. Det får jeg et øjeblik til. Godt. Integralet herover, det er et, der godt kan løses ved hjælp af substitution. Så det rigtige svar, det bliver A. Og det kan vi se ved, at hvis vi ser på opbygningen af det, jamen, så har vi en funktion sinus til x, og indhold til den, eller inputter til den, det er x i tredje. Så hvis vi nu siger, at g af x, det er lige x i tredje, så kan vi herude finde noget, der minder rigtig meget om g mærke af x, som vi kan finde ved at differentiere den her op, som nemlig bliver 3x i anden, hvilket er præcis det, der står her. Og når det er tilfældet, jamen så har vi et integral, der kan løses ved hjælp af substitution. Så derfor har vi svaret A her. Så kan jeg også prøve at se på det her eksempel. Og igen, skriv om I tror, det er substitution, eller om det er partiel integration, der skal bruges, og angiv enten bogstav A eller B. Så langt så godt. Lidt ligesom i stil med sidste spørgsmål, så kan det her integral også løses ved hjælp af substitution. Hvis vi prøver at se på det her kvadratrod, som hvis vi nu siger f af x, det er lige med kvadratrod af x, så den funktion, der bliver kastet ind i kvadratroden, det er det, vi kalder g af x, altså den her størrelse x i fjerde plus 5. Og så har vi tilbage g mærke af x. Det må så være 4x i tredje. Og hvis vi lægger mærke til det her 4x i tredje, så har vi noget, der minder rigtig meget om det her. Fordi det, vi har til at stå heroppe, det er en fjerdedel g mærke af x, der står heroppe. Det er bare 4-tallet, der ikke helt passer. Og det er en konstant, den kan vi altid flytte til eller fra. Så heroppe, der kan vi også anvende substitutionsmetoden. Og så det sidste eksempel, vi har hernede, det er det her integral. Integralet er over den naturlige logaritme til x med hensyn til x.
og prøv at se, om vi kan løse den ved hjælp af substitution eller partiel integration. Og skriv svaret her. Godt. I det her tilfælde kan man måske godt løse den ved hjælp af substitutionsmetoden. Men det giver sig alligevel en kedelig ende, vi ender på. Men lad os lige prøve at se på det. Hvis vi har f af x, det er den her funktion ln til x, så må vi have g af x, det er lige med x, og så bliver g mærke af x et ettal. Og vi kan egentlig godt sige, at der står et ettal her gange med ln til x. Men det gør ikke integralet simplere, så vi kommer ikke længere ved at benytte substitutionsmetoden. Så kan vi prøve at gøre præcis det samme, bare med partiel integration. Og det viser sig faktisk, at man godt kan bruge partiel integration for at løse det her integral. Så der løber jeg over i, at det rigtige svar det er B. Så det var lidt, man kunne se på, hvordan man kan løse forskellige integraltyper ved hjælp, eller hvordan man kan vælge, hvilken teknik man kan bruge til at løse den integraltype med.